God aften og hjertelig velkommen til ugens tilbageblik. Mit navn er Andreas Bjerre, og i dag vil vi altså kigge på 1. verdenskrig, da det er 100 års jubilæet for 1. verdenskrig. 1. verdenskrig sluttede i 1918, og den startede i 1914. Krigen startede grundet indbyrdes konflikter og modstridende interesser, der altså splittede stormagterne under 1. verdenskrig. Også de mange koloniområder, som skulle fordeles, skabte spændinger blandt de store magter og de mange lande, som var indblandet. Men det, der i virkeligheden fik bære til at flyde over, det var altså skuddet på den østrigsk-ungarske tronfølge Franz Ferdinand og hans hustru, som blev skudt og dræbt i 1914 den 28. juni. Og efter det så startede der altså en kæmpestor kædereaktion af forskellige sanktioner, som gjorde, at krigen den ligesom blussede op. Og vi har så været så heldige at få fat i en filmoptagelse af det her drab. Prøv at kigge med her. Dette var startskud på 1. verdenskrig, skuddet i Sarajevo. Ja, og som det jo kan ses i klippet, så er det Franz Ferdinand og hans hustru, som altså bliver dræbt her på klippet, mens de er ude at køre. Og det var altså det her, som startede den her kædereaktion af sanktioner, som gjorde, at krigen den blussede fuldkommen op. Og man kan sige, at Østrig-Ungarn de blev støttet af Tyskland, og Serbien de blev altså støttet af Rusland. Og vi har altså fundet et klip af de mange angreb, som der altså foregik, hvor der altså blev brugt bomber, og folk døde på stribe grundet af de her massive opstillinger. Prøv at kigge med her. Ja, og der er jo ikke nogen tvivl om, at man ved, at krigen altså var en fuldkommen forfærdelig ting. Og man kaldte faktisk den her krig for en slags udmattelseskrig. Og til det har vi fundet et lille klip, hvor vi viser, hvordan forholdene var nede i bunkerne hos soldaterne. Prøv at kigge med her. Forholdene under 1. verdenskrig var usle. Folk døde af kulde og fugt. Kolera og pest hærgede i bunkerne, og forholdene kunne ikke blive meget værre. Soldaterne lå i bunkerne, mens krigen den bare lod vente på sig. Derfor blev det kaldt en udmattelseskrig. Det var så først i 1917, hvor USA gik ind i krigen, at krigen sådan begyndte at få en ende. Rusland brød sammen, og borgerne væltede altså zaren i Rusland. Derefter kom kommunistpartiet med ledelse af Lenin til og sluttede fred med Tyskland. Fredsslutningen betød, at tyskerne kæmpede videre til november 1918, inden de måtte give op, og kejseren måtte gå af, og den nye regering indgik våbenhvile med fjendens betingelser. Det var alt for i dag. Vi håber, I fik ny viden på emnet, og her fra redaktionens side håber vi, at I kigger med i næste uge, hvor vi kigger på hovedaktørerne i krigen. Tusind tak.